Jo. Hallo Shabab, velkommen til Bars of Minde. Lad os lige gå ind og kigge. Bars of Minde er en kolonikolsk efterskole. Det ligger på Sydfyn mellem Kværndrup og Korinth, og hvert år er der sådan 235 elever. Bars of Minde er en efterskole for primært 9. og 10. klasser. Det er en stor sportsefterskole med masser af forskellige sports. Vi har lidt af hver sportsgren med lige at til. Her på Berns, der er svømning også meget populært, og de er her til 60 svømmere på Berns. Og som man kan se, har det gode faciliteter med helt op til 10 træninger om ugen også. Og det her bassin, det er et af Danmarks reneste bassiner. Her på Berns Efterskole kan man lave en masse forskellige sportsgrene. Der er for eksempel fodbold, som er en meget populær ting her på Berns, som man også kan spille i fritiden. Og på Berns her, der har vi masser af fritid til at lave alle de ting, vi lige har lyst til. Så her der kan man for eksempel spille catchesport, man kan spille noget fodbold, håndbold, man kan klatre på væg her. Og vi har svømmehal, springcenter, der er lidt af det hele her. Så Berns Efterskole er en rigtig god sportsefterskole, hvis det er det, man er til. Spring er også et linjefag, der er hernede på Berns, som rigtig mange dyrker, som jeg skal se her i baggrunden. Spring er så meget populær, som man også bliver brugt i fællesgymnastik, som er en slutopvisning sidste i året. Berns er den største megatramp i hele Europa. Okay. Så tror jeg bare bælter op og filmer og trykker. Hvis du kommer herover til Berns og tror, du ikke kan få nogle kæmpe store bøffer, så bare rolig. Vi har et kæmpe fitnesscenter her. Og her bruger vi rigtig meget af vores tid, fordi at vi skal have nogle kæmpe guns her på Berns. Så ja.